sekunder her. Som i forvejen er beskeden. 59 minutters kørsel har 5,2 sekunder mellem de to førende her i Caramba Rally, og de er så til gengæld også noget, der ligner et lige foran i Prag. Så der hersker ingen tvivl om, at hastighedsprøve 12 finske Anders Johanssons SAP 96, den er udgået med tekniske problemer. Og han havde jo Karina Slagelse med som co-driver. Søren Andersen og Henrik Vestergaard. Kjell Lund, som har kørt hurtigst i 8.59.6. Så har vi en tid på Jan Ørnhøj 9.24.8 i golf. Hvor så til gengæld at Christian Sandal har trædet. Så er det Jesper Kolsø i Mini Cooperen. Og den lille gamle forholdstrækker, den bliver bestemt holdt til ilden. Og så er det så Michael Kolsø i det andet eksemplar.